Kan den op og sige miau, vi herind. Alle fucking døgn og skole træt i herind. Svær lidt, der er kun smart i herind. Der er kun smart i herind. Jo, katten smider hatten, siger howdy herind. Svæver der kun fyldt med gjerdi sig ind. Har aldrig set så meget bund, der sidder på en Nils. Ideer ingen dreng, kun på Narni derind. Andre har kamera med indenfor. Han har night vision, vi spiller med precision. Who på mission? Typerne har en action, det på titlen. Vi kaster med de ord frem og tilbage som penge. Ja, og Mathilde hun crowdsurfer, når vi er til Amok. Ja, og de folk som vi er blandt, de så varme, når vi er til gymfest. Ja, og når klommen den er skruet helt op, gotta shake that body. Ja, og vi har baddies som er klar til det hele, vi så blink det like that. Kan den op og sige miau, vi herind. Kan lade så længe køre Audi herind. Ikke de der max skole shorties herind. Ruller kom med city girl baddies herind. Kan jeg så længe kaffe koster penge. I så fucking dumme ikke sandwich herind. Svær det, der er kun farlig herind. Der er kun farlig herind. Alle fucking løjer lige og crowdy herind. Ja, Ulla 3A, overhovedet ind. Ja, Sæt løber sindssygt til blik, tester ind. Jeg yder der alt